Vær hilset og velkommen til Dødens Dør, et Dungeons and Dragons podcast. Dette er episode 51, så hvis du ikke kender til cleric-magien Turn Undead Plants, så kom tilbage senere og lyt til planter, der bliver skræmt fra liv. Vi venter på dig her. Inden vi går i gang med dagens episode, venner, er der nogen, der har lyst til at sige noget i dag? Jeg har lyst til at sige noget, Rune. Og det går ud til alle jer, der sidder med jeres juli måned fuldstændig proppet, men I har den der sidste lørdag i juli, som bare sidder helt fri. Den 27. juli, hver gang I kigger på jeres kalender, så skriger den jer i øjnene, fordi den er bare blank, og den er fyldt med ingenting. Så kommer Dødens Dør simpelthen lige ind fra højre der, og er klar til at give jer den fulde plade. Fordi den 27. juli, der har vi simpelthen minifestival nummer 3 på det her tidspunkt. Og billetsalget, det er åbent nu, og vi håber jo på at se en hel masse af jer dejlige mennesker. Det kan være, du har været til festivalen før. Så ved vi, du er en rigtig, rigtig dejlig person, fordi det for pokker dem, hvor jeg er skønne. Det kan også være, at du aldrig har været der, du bare tænker, kæft, nu har jeg hørt om den her festival så mange gange, og jeg har bare hørt, at alle folk synes bare, den er så mega nice. I år, der må det være året. Og det er også året, hvor vi rigtig gerne vil se dig. Så hvis den 27. juli, den sidder ledig for jer, så er I simpelthen inviteret til at købe en billet. Så I kan komme med til minifestival. Og i år, der har vi jo vores eget one-shot med, som er skrevet af frøken Aya og frøken Andrea, omkring en vis pære, som lever i Dødens Dør historie, som vi måske skal have lavet noget must ud af, eller who knows, I don't. Jeg har ikke prøvet det, så ja. Det var en lille invitation til alle jer. Ja, det var det, jeg havde at sige, Rune. Tak skal du have, Niklas. Det er dejligt, når vi nu har sådan lidt forskudt det rigtig mange gange, der ikke har været noget at sige. Og nu kunne du fylde en god snart, inden vi har ventet på det. Vi har anticipated det. Ja. Trækker det i langdrag, når jeg endelig kan få lov til at sige noget. Eller endelig har noget at sige. Det. Jamen, ellers så er vi klar til dagens episode. Det vil jeg mene. Fedt. Jamen, så vil jeg dykke ned i det og fortælle om, hvad der skete sidst. Fordi sidst vi spillede, der fik I lidt af historien, måske endda genfortalt. Nogle af jer vidste lidt om det i forvejen, om Archeon-slottet. I fik historien fortalt af Eriksson, en historiker. I mødte nogle af de allerførste episoder af Dødens Dør. I fik også hørt fra Bernard og den her nuværende situation, han står i. Han har nye rekrutter, som skulle med op på slottet for at færdiggøre, hvad end der var tilbage, så de kunne arbejde videre på slottet. I erkender, som I kommer der, at I er der faktisk for at hjælpe det her problem af med det her problem, som de står med. Andrea, du begynder sidst på aftenen og begynder at skrive en spil over din spilbook. En af de lidt mere indviklede, du har været i gang med. Winston og Aya, I vælger at gå ud i skoven for at eksperimentere med et eller andet. Og det virker til Winston, at den her Turn Undead spil virker på noget så simpelt som planter. Du skræmte i hvert fald livet ud af dem. Bladene forladte dem, og træet så faktisk mere dødt ud, end det gjorde til at starte med. Aya, du forsøger dig med det her våben. Det her krystalliserede, sorte krystalagtige rapier af et våben, og se om det kan gøre noget herude. Men det responderer ikke rigtigt på noget. Men i det øjeblik, I går tilbage til lejren, virker tiden til langsomt at blive langsommere, men til at det står helt stille. Du bliver omgivet af røg, og noget beordrer dig nærmest til at vælge en gud, der skal dø, og hvis du ikke gør det, mister du retten over det her våben. Du nægter hver eneste gang, og til sidst prøver den nærmest at brede en smerte igennem din krop. Men du står fast, rimelig stålfast, og bliver ikke rørt af den her smerte. Og herefter forsvinder røgen. Som røgen forsvinder, hører du lige det sidste af Winston, der spørger dig om... Tror du egentlig, eller lugtede de der træer mere eller mindre af kompost, efter
Det jeg gjorde... Aya? Er du okay? Ja. Ej, hun står bare stiv ud i luften et kort øjeblik. Er der sket noget? Er der... Den er klam. Hvad? Kunne du mærke noget lige før? Nej, jeg gik bare og tænkte over vores videnskabelige fund. Du ligner en, der lige har været udsat for... Du ligner ikke dig selv. Måske er jeg ikke mig selv mere. Hvad er der sket dig? Det var som... Jeg skulle til at sige det her, det kommer til at lyde mærkeligt, men der findes nok ikke rigtig noget, der lyder mærkeligt i vores verden mere. Ja, vores horisont er blevet lidt udvidet. Tiden gik i stå. Du gik i stå. Alt gik i stå, og det var som om, at jeg blev omgivet af det her mørke, og der var en stemme, der begyndte at tale til mig. Okay. Hvad sagde stemmen til dig? At jeg ikke var den retmæssige ejer af sværdet. Jeg gestikulerer ned til. Okay. Og hvad så? De ville have, at jeg skulle slå en gud eller guderne ihjel. For at få lov til at beholde det sværd der? For at være det værdigt, tror jeg. Okay. Store krav og forventninger. Ikke? Ja. Hvorfor? Fortæl den, hvorfor den vil have den pris. Den er vel grådig. Jeg ved ikke, jeg prøvede på at finde ud af, hvem det var, der talte til mig, men det var den ikke interesseret i at fortælle mig af. Det var som om, det var en form for... Den sendte en masse følelser igennem kroppen på mig. Som om, at den prøvede på at teste mig. Jeg havde en følelse af, at den prøvede på at tvinge mig til at slippe det, men det lykkedes mig at holde igen. Det minder mig lidt om den fornemmelse, jeg havde, da jeg samlede sværdet op. Så var det også som om, at den gerne ville have, at jeg gav slip på det. Men den snakkede aldrig til mig. Eller... Det gjorde den heller ikke med mig før. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg leger rundt med den, og så bliver den fornærmet over det. Kan du stakke den i jorden? Jord er ikke en værdig modstander. Altså, Men den største. Det var jo hele planeten, du nærmest tog på dig der. Det vil jeg sige, det er om nogen. Det kan du selvfølgelig have ret i. For i sikkert i nogle religioner, så er planeten altså en jordgud. Moder jord. Ja, som Aveliana. Ja. Men det var ikke godt nok. Du skulle sige den navn, en decideret gud. Ja, Susi til Rune. Jeg tror, jeg blev lidt i tvivl om, hvad du mente sidste gang. Ja. Sagde han, at jeg skulle slå én gud ihjel, eller jeg hørte det som alle guderne. Nu falder mine korttidsudkommelse sådan lige lidt af, ikke? Men jeg tænker, at uanset så får du følelsen af, at den har en intention mod alle guder, men du skulle vælge én. Som jeg skulle slå ihjel. Er det ikke lidt intenst for at få lov til at bruge et sværd? Jo, jeg vil sige, og skulle slå en hel gud ihjel? Man kunne også... Jo, det er det. Helt sikkert. Særligt fordi... jeg kigger sådan noget på sværdet, altså... Det er jo ikke... Jeg vil sige, hvis jeg havde fået historien... Hvis jeg havde fået den her deal sat på bordet først, og fik ved, okay, hvis du slår en gud ihjel, så får du det her sværd. Helt hypotetisk. Ja, helt hypotetisk. Så havde jeg forventet sværdet over alle sværd. Og to be honest, det svært, det er lidt sådan en rusten omgang krystalhalvøje. Ej, det er slibet. Krystallen er meget fint. Ja, men altså igen, det kan ikke slibe sig selv. Det bliver... altså, det virker som en... Nævnte du en gud? Sagde du ja til det? Nej. Hvilken psykopat vil sige ja til det? Men det kunne da godt være, at der var... jeg ved, har vi brug for alle guderne? Det synes jeg da ikke, jeg skal vurdere. Det skal jeg da slet ikke være herover. Men det kunne være. Du fik tilbud. Ej, jeg fik tilbud, da jeg skulle sige et navn. Jeg tror ikke bare, jeg på magisk vis lige pludselig vil være stærk nok til at dræbe en gud. Altså... Hvad med guden for sådan hækleri eller et eller andet? Nej.
Jeg er sikker på, at guden for hækleri gør meget gavn for mange mennesker. Okay, du spurgte igen til, om der var et eller andet ekstra oveni. Det var kun svært, du kunne få ud af det. Og så var du værdig, hvad end det betyder. Det ved jeg ikke. Altså til at starte med prøvede det at fortælle mig, at jeg ikke var værdig overhovedet, og jeg ikke var den retmæssige ejer. Og så var det som om, at den blev i tvivl, som om, at jeg kunne få en mulighed for at blive det. Jeg synes bare, det er et dårligt tegn, at dine våben taler til dig. Og forlanger død. Det er måske meget en line med at være et våben til gengæld, at de forlanger noget død. Jamen, et våben kunne jo også beskytte. Ja, ved at dræbe. Nej, eller ved at intimidere, eller ved at... True. Ja. Torturere. Nej. Jo. Altså, det kunne du godt, men det vil jeg jo ikke. Nej. Men der er... Ja, okay. Ja. Mm-hmm. Ja. Okay. Så hvem er nu? Hvordan føles det? Den føles det runde. Jeg har 2 ting på det. Det ene er, at vi kan starte med følelsen. Overvågelsen er der stadigvæk, hvis du berører skaftet. Så om der er en anden følelse til det, det vil du egentlig nok ikke mene, men i det her øjeblik, hvor tiden stod stille, og det er det andet, har du en fornemmelse af, ude i det her tog, var der noget, der talte til dig. Det var ikke svært direkte. Okay, så det var Der var noget i togen. Det her, der observerer dig, det var lige ved siden af dig, stort set. Men det fik svært til at give mig en følelse også, som om det prøvede på at brænde sig ud af hænderne på mig på en eller anden måde. Det her, der er tingene, det begynder at blive lidt mærkeligt for dig, fordi det var som om, at der var en, der talte, og en, der kommunikerede gennem en eller anden følelse, du blev givet konstant. Var det en og samme person, eller er der 2? Er du i tvivl om? Sværdet i sig selv virker bare til at være et instrument. Det, der var derude, var det, der kontaktede dig. Giver det mening? Ja. Okay. Bare lige til Winston. Ja. Ja. Okay. Ja, det er mærkeligt, ikke? Jeg vil faktisk sige, at selv inden for, hvad vi har oplevet, så det der er meget specielt. Så hvad har du tænkt? Har du bare tænkt at blive ved med at bruge sværdet? Du har vel ikke rigtig brugt det endnu? Nej. Jeg ved det ikke. Jeg har et svært, der fungerer fint. Som ikke virker til, at der er nogen, der holder øje med det. Men jeg ved godt, det kommer til at lyde virkelig barnligt, men jeg kan også mærke, at jeg får lyst til at kæmpe imod det på en eller anden måde. Ja. Det med, at det ikke vil have, at det skal være i mine hænder, er det fordi, at jeg vil jeg kunne forhindre det, jeg gør det ondskab, som det ønsker at gøre? Og hvis det overhovedet er det. Det kan jeg godt se noget mening i. Det vil du vel. Men hvis det resulterer i, at den har tydeligvis noget magt, den her entitet, så den kunne stoppe tiden omkring dig. Hvad hvis det sker på et... Kunne den skade dig? Kunne du mærke det? Den prøvede på det, tror jeg. Den prøvede i hvert fald på at få mig til at give slip. Den ville have mig til at makke ret. Kun så længe du var i kontakt med våbnet. Ja. Hvad gør vi, hvis det sker, mens vi er i kamp? Så står I vel alle sammen stille. Ja. Så går kampen i stå, måske. Jeg tænker, hvis nu vi er i kamp, og du har tænkt dig at bruge våbnet, og det igen, som du siger, du har et andet våben, som du lige så godt kunne bruge. Mm-hmm. Så det er kun, hvis du har tænkt dig at bruge det her våben, og vi kæmper, og du er blevet såret, og den så vælger at sige, hun er svag nu, hun er sårbar. Men det er også en rimelig sej tanke, det der med at vende den imod, hvad den her entitet gerne vil have, den skal bruge den imod. Ja. Jeg ved ikke, om jeg bare er blevet for hårdmodig eller naiv.
tror, du er en idealist? Hvad mine idealer kan gå hånd i hånd med det her. Men jeg er bange for, hvad der vil ske, hvis den forkerte fik det her våben i deres hænder. Så må du hellere holde fast i det. Hører hende fra lejren. Bernard, der råber til dig, Winston. Winston, kan I ikke komme herover? Det virker til, at dit skjold, det skræmmer lidt folk her. Jeg slukker lige for det igen. Jeg bliver bange for lys, så får de en hård dag. Ja, det er Winston, der burde skræmme jer. Vitterligt Winstons skjold, den her lidt grønlige, spektrale farve, virker til at være lidt creepy ude omkring skovområdet. Der kunne måske være noget i det. Ja. Ja, beklager, Bernard. Og jeg tager den her... Jeg fører min hånd hen over sværdet, og så er det som om, at det her lys, det sådan bliver sådan lidt en tåge, der fordamper ind i mit holy temple. Måske vi burde få noget søvn, så vi er klar til i morgen. Jeg kigger hen mod Andrea. Hun sidder ved lejrebålet, hvor både... Andrea ligner sådan en thumbnail af en lo-fi beats til study to. Og har ikke rigtig rørt sig ud over lige at bladre en side, eller sådan skrive en note en gang imellem. Og du ser flere gange, mens du går derhen, at hun bliver nødt til at skifte fra den ene træstamme lidt over til den anden. Det her røg virker til hele tiden bare falde ind omkring øjnene. Helt ærligt, hvis vi nogensinde blev sådan mega populære, så skulle vi mega meget have det der. Sådan en lo-fi playlist. Ja, en lo-fi Andrea playlist. Jeg skal høre Martina. Nå, den tager vi senere. Okay, eller fanart, hvis der er please. Lo-fi music to practice your necromancy to. Vi er bare sådan nogle rigtig slots for fanart. Og er der noget galt med det? Nej. Det er ikke hverken positivt eller negativt lavet ord. Det er et helt neutralt ord, når jeg siger det. Yes. I begiver hen til bålet, mærker varmen, ligesom komme tilbage, hvor I forlader skoven, som havde den lidt her dystre kulde til sig. Begynder I at gøre klar til noget søvn? Ja, jeg vil gerne... her svær her, som er i den her make-believe skede, jeg har prøvet på at sætte den i. Jeg vil gerne lægge det sådan lidt væk. Altså sådan lægge det under min rygsæk, og så lægge min rygsæk ovenpå det, sådan at der ikke er nogen, der sådan tilfældigvis vil kunne komme til at røre det, eller... Ja, det gør du. Og så begynder du at finde din bedroll og rulle den ud og gøre klar. Ja. Det tager lige en time eller sådan noget ekstra for dig, Andrea, fordi du skal lige færdiggøre de sidste noter. Men ellers så er du ikke lang tid efter, at de andre også begynder at gå i seng. Det virker til, at der er mange her i lejren, og de er flere om at holde vagt om natten, så I kan alle sammen bare sove på det her tidspunkt, med mindre at der er nogen af jer, der føler mere sikre ved at tage vagter sammen med nogle af de her mennesker, der er her. I virker lidt som nogle bankebukser, nogle af dem, synes jeg. Jeg vil gerne hjælpe med at tage vagt, tror jeg. Ja, vil du så ikke lave perception? Jo. I andre ligger jeg til? Ja. Yeah. Yeah. Super. 21. Du kommer på vagt med en af de andre vagter, som hedder Philip. Med en ung mand med noget lyst hår. Han har et par enkelte krøller, som det er toppen af, håret på toppen af hans hoved. Det er langsomt begyndt at gro ud igen. Han har et begyndende skæg. Vi kan stadigvæk sådan som en ret ung gut, der ikke helt ved, hvad han vil i livet. Men han skulle i hvert fald nok ikke være der, hvor han var. Han virker til at være en, der har nogle blå mærker, hister her. Og lidt sky i det. Altså hans kropssprog er sådan lidt tilbageholdent. Hat med sky. Ikke langt fra, ja. Men du har vagt med ham, og jeres vagt, det kommer til at være omkring broen. Og bare holde øje med, at der ikke er noget, der ligesom forbipasserer. Du formår at høre den her lyd af kæder endnu en gang i løbet af aftenen. Og du ser straks også, at Philip han... Kan du høre det? Mhm. Hvad tror du, det er? Spøgelser eller ånder eller noget af den stil. Ikke det værste, du kan møde. Jeg har slet ikke nogen idé om, hvad det er. Hvordan bekæmper man spøgelser og ånder?
Hvis jeg husker rigtigt, så er de ret resistente over for almindelige våben. Okay. Men vi har heldigvis magikere på vores hold. Ham den ældre, vi render rundt med, Winston. Ja. Han har noget magi, der kan få det udøde til at gå væk. Ja, jeg så, han var ude i skoven, og lige pludselig så var der, jeg tror det lignede et spøgelse, så forsvandt det. Mm. Okay. Vi har været herude før, der er der ikke så trænet, som vi er nu. Og jeg er glad for, at I er her. Bare hold dig til os. Se om du ikke kan lære noget. Har du overhovedet lyst til at være soldat? Eller er du der nød? Lav et persuasion check. Det er en unaturlig tur. Hold kæft, du ruller godt. Tell me your backstory. Jeg ved ikke, hvor godt du kender Slier, men Ret godt. kommer fra noget, der hedder Højgården derude, og Du kommer fra Højgården? han nikker til dig engang. Hvis du allerede kender til Højgården, så ved du også, hvor hårde de arbejder derude. Og nogle af os, vi bliver jo arbejdet til helt ind til skin og ben, ikke? Og vi får maks mad, hvis vi har gjort hvad de forventninger, de har, at vi opnår dem i hvert fald, men det er ikke nok. Det er aldrig nok derude. Og vagt virkede til at være lidt mere hæderligt. Men Bernard er mindst lige så hård. Bernard, der kommer det meste fra et godt sted. Det virker det til. Han siger i hvert fald, det er for vores eget bedste at lære det her, for ellers så kommer man ikke tilbage. Nok desværre rigtigt. Jeg bliver nødt til at spørge dig. Jeg har lige selv været ude på Højgården, men jeg har hørt mange rygter om det. At det... Undskyld mig, at... Folk siger, at dem, der er derude, de er skøre. Det lyder heller ikke særlig godt, det de udsætter jer for. Hvad er det for et sted? De er jo næsten alle havre til Slier, men det har en pris. Jeg ved ikke, hvordan jeg så bedre skal forklare det. Det har altid været et sted, der blev ledet med en pisk. Når du endt sådan et sted? Og bo fra gade til stræde, så er alt arbejde værdsat. Jeg er ked af, at du aldrig endte ude på Katangården, dengang det eksisterede. Jeg ved ikke, om jeg ville kunne tage turen. Jeg hørte altid, at der var mange af de her hyænefolk. Men ja, jeg ville da have ønsket det samme, hvis det er et godt sted at være. Kender du til Katangården her? Det er her, jeg voksede op. Ja, beklager. Ja, det gør jeg også. Mine fædre, der... Min ene fars familie har kørt det i generationer. Nu er det deres, eller det var deres. Og dit hjem, og ikke bare et arbejde. Yep. Aftenen går, vi snakker. Han virker til at generelt prøve at få en forståelse af, hvordan det egentlig er at have et hjem. Du virker til at få en fornemmelse af, at potentielt som soldat, man kan sige, som en vagt kunne han måske blive en vagt med masser af forståelse. Men en kæmper, det bliver han nok aldrig sådan helt. Jeg prøver på sådan at klæde ham så godt på til aftenen for en uden sådan at prøve på at overgøre det. Ja. Samtidig med, at vi sådan småsnakker. Han virker til at have den her følelse af at være en lille smule mere rolig, som jeres vagt langsomt begynder at være ved slutten. På det her tidspunkt så går I hen og finder 2 andre, som ligesom skal overtage for vagten. Og du får det sidste af din søvn. I alle sammen har fået et long rest. Woo! Du, Andrea, har jo selvfølgelig fået skrevet Fabricate over. Jeg der skal huske at vælge spells. Det må I lige få gjort, imens vi starter den næste dag. I just did. Nice. For omkring klokken vil I skyde på, er nok halvvejs til middag fra mørkets brud her. Det er allerede begyndt at blive lidt blåligt på himlen, men lyset kommer, og varmen kommer først her omkring 9-10, vil vi skyde på.
Og det her, I alle sammen begynder at vågne op. Nogle er allerede tændt bål, der begynder at varme noget mad i en kæmpe gryde, der ligesom er blevet placeret i midten. Bernard har sørget for, at folk, de allerede er oppe af dem, der ligesom er vagter her, at de skal forberede deres udstyr. Der er noget disciplin, der ligesom bliver udført også. I vågner. Bernard imødekommer jer, som I har sat jer og fået noget at spise ved den her gryde. I skal ikke bruge en ration på det her tidspunkt. Og tilspørger jer. Er I klar for dagens gøremål? Ja. Ja. Så vidt jeg kan forstå, så er der 2 ruter ind til slottet. Der er en, der er ret direkte lige igennem skoven. Og jeg ved ikke, hvad det har at byde på. Men der er også en vej, der er godt tilgroet. Men den her sti skulle føre hele vejen derhen. Det er en ældgammel sti, der altid har været der skulle op mod Arkionslottet. Hvis I tager den sti, så kan I jo tage nogle heste. Sti vi tog sidste rune, hvis jeg husker rigtigt. I kom på afveje i hvert fald. Ja. Vi var inde og kigge på noget Will-O-Wisp og lidt ting. Yep. Og fik revet noget op af jorden. Ja. Og hvad er den anden vej? I nærmest fugleflugt igennem. Til gengæld er I mere uset, hvis der er noget, I skulle være uset for. Jeg vil føle mig uset på noget tidspunkt i den skov. Nej, jeg tror ikke, de bruger deres øjne og ører på samme måde, som alle andre vil gøre. Godt. Så heste. Jeg bringer jer heste. Er det det, der er... Ja, det tænker jeg. Kom frem så hurtigt som muligt. Ja. Godt. Giv mig et øjeblik. Rune, jeg vil gerne, inden vi tager afsted, lige kaste en mage armor på mig selv. Fair enough. Det her blålige skær eksisterer et kort øjeblik omkring dig, og bliver så helt transparent. Og man kan ikke se, at du har det her magi over dig. Men den er der nu. I får de her heste. I får pakket det, I skal have pakket, og rider afsted. I rejser over stenbroen, som stadig står solidt herovre bækken, og har givet vand til gården i mange år. I følger stien, den her velkendte sti, og kommer tæt nok på slottet, i hvert fald tæt nok, hvor at træerne begynder at stoppe, og den her slette af ruiner af gamle bygninger ligesom står. Herimellem virker der ikke til at være så mange skeletter, som der var før. De virker nærmest alle sammen af de her skeletter, der var, til at være samlet nærmere den her port, som I skal ind til for at kunne komme ind til slottet. Men I rejser lidt over den her slette, eller ikke slette, men det her golde sted, og kommer tæt på porten. I kan høre de her knogler, der knaser under jer, som I rejser forbi alle de her livløse skeletter. Rundt om slottet virker der til at være dødt for græs over den. Det er bare en stor brun høj, den står på. Rundt om højen er der nu stadig den her mur af et stålgitter, som er lidt ødelagt flere steder. I kommer igennem. Muren er ødelagt, eller porten er ødelagt, og rejser op mod slottet. Jeg vil gerne bruge min Divine Sense, som vi kommer forbi alle de her skeletter. Er de rent faktisk bare skeletter, eller virker det som om, at der er noget magi? Noget nekromanci er noget? Det virker til bare at være skeletter. Men jorden under dig har den der fornemmelse, som du mærker. Som sidst. Ja. Det informerer jeg de andre om. Så er det da fedt, at vi ikke skal ned i jorden. Yeah. Oh boy. I kommer op til den her store port, der er midt på slottets facade. I hopper jeres heste. Kan jeg ikke lige få alle sammen til at lave et perception check egentlig? – 12. 16. Nat 1. Winston. Godt, 12 og 16. I ser facaden her, og første gang I kom til slottet, der var der jo en lille bevoksning af planter, der ligesom var på vej op. Her og nu, ingen planter. Det virker som om, at alle mursten, eller jo, de her store bricks af sten, de er velplaceret. Facaden ser fin ud. Det er som om, at det her slot har stået i lang tid og været vedligeholdt. Og det
egentlig det her syn af, at Evas magi har haft sin effekt på slottet. Altså de her skelet-edderkopper, der fik til slottet, de har ligesom gjort det, de skulle. Det meste af steder, altså de fleste steder. Hvem fik 16? Det gør jeg. Det var dig, ja. Du ser Tweak, der laver et eller andet indvendigt, hvor han sådan banker på sig selv et par gange. Stille. Stop op. Men I står ude ved porten her. Hvad laver du, Tweak? Tweak stof klør. Er der noget i dit stof? Er du alene i dit stof? Tweak forstår ikke. Må jeg se? Tweak er okay. Tweak, lad mig se. Han kigger over på dig, Winston, en gang. Ja, der er. Hvad? Han taler til noget inde i sit tøj. Siger til tøjet skal være... Stop med at klø. I kan også godt se, at han lyver, ikke? Ja, det. Lav et insight check. Så har du slået højere end 2. 18. Ja, jeg tror 4 eller noget. Han slog, Ja, højere end 2. ja, han slog en 2. Så ja, han virker til at holde et eller andet tilbage. Tweak. Har du lyst til at dele med klassen, hvad det er, du har der? Tweak har... Hvad forlanger I? Forlanger? Mm-hmm. Okay, ja, forlanger I? Jeg malker den der sprogbarriere mega meget lige nu. Vi vil se, hvad du gemmer. Tweak har mange ting. Du snakker til. Som du lader som om, at dit stof. Så måske det ikke er stof. Men Tweak må godt have ting for sig selv. Korrekt? Som din livgarder, Tweak, så er det jo vores arbejde at sørge for, at du er sikker. Jeg skal være helt tryg ved, at hvad end der får lov til at komme tæt på din almægtige krop, ikke prøver på at skade dig. Lav et persuasion check igen. Naturligt 20. Jamen, hell, mand. Vi skal i combat lige om lidt. Kom så. Du kan se, at han har et øjeblik. Okay, han tænker. Han skal lige processere. Du kan godt se, han overvejer det her med... Lige snart du siger, at noget kan være farligt. Okay. Men Tweak behold. Okay. Tweak lærer at tale. På grund af ting. Tweak øver med. Han fremproducerer et hvidt stykke stof og rækker til dig. Jeg kigger på det. Det virker til at have en lidt mærkelig form. En lidt... Det bedste, jeg kan sammenligne med, sådan lidt en spids boomerang-form af en art. Okay. Du pakker stoffet ud. Ja. Indeni finder du massiv guld af en underkæbe. Så hvor du hører... Det var da yderst uforskammet at lade mig ligge i den her pose så lang tid. Hvad har jeg egentlig gjort for at fortjene sådan en skæbne? Har du gemt Mortimer ind under dit tøj? Du mærker bare den her lave vibration af den her kæbe, der ligesom taler til dig. Mortimer, er det dig? Bevares, hvem er de? Unge dame, du har da været på besøg her. Ja. I dit skønne hjem. Ja, vi er da ikke kommet langt. Du holder vildt bare en kæbe, jo. Ja, jeg kigger rådvildt på de andre. Taler du med Mortimer, Tweak? Tweak, lad komme. Hvor længe har du haft Mortimer, Tweak? Jeg kan godt huske, at jeg har set ham tage den. Siden sidst. Jeg kan huske det, når du siger det. Hvor er det dumt. Wow. Så farlig? Nej. Tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Men mindre han er en kedelig samtalepartner. Han aldrig snakker så meget, som når vi er her. Mortimer. Ja, undskyld. Gode herre. Tak. Hvordan har de det?
Ja, men yderst ubehageligt. Har været utrolig sådan ubekvemmeligt at være i det her stykke stof. Det lugter også ikke særlig fantastisk. Har du haft det sådan hele tiden, eller har du det mere sådan nu? Ej, det er forfriskende at komme ud, kan jeg godt mærkes, jeg har følt mig lidt sløj over de sidste par dage. Hvordan kan en kæbe lugte? Kæben er stille et øjeblik. Det kan du. Vi behøver ikke at det kan du bare. Hvis man ikke vasker sig, så kan du komme til at lugte. Klart. Og du dum. Opragende spørgsmål. Nej, Måske- jeg har givet ham en eksistentiel krise. Måske vi skal stille min mester, ja. Er din mester her? Jeg har ikke været i kontakt med min mester i meget lang tid. Så det er svært at svare på, og jeg beklager meget. Vil du kunne fornemme, hvis din mester var i dit nærvær? Du er jo en mand af mange egenskaber, Mortimer. Jeg beklager igen. Jeg tror faktisk ikke, at jeg besidder den her evne, som du måske forventer af mig. Jamen, det er heller ikke fair af mig at putte for mange forventninger på dine skuldre. På din kæbe. Tak for forståelsen. Ja, måske vil de tillade mig at få en krop igen. Hvis der er noget, der er passende i området. Ja, det må vi jo lige kigge på. Ja. Og så kigger jeg på de andre med kæmpe øjne, når jeg siger det. Det er faktisk besværligt at være til nogen som helst gavn, blot som den her tilstand, jeg nu er i. Jeg forstår. Ja. Jeg giver kæben til... Mortimer, hvis du... Det er din mester, der har skabt dig. Ja, jeg tager kæben i hånden. Du mærker den her lave vibration. Ja. Ja. Mm. Så... Men du ophører ikke med at eksistere, fordi din mester ophører med at eksistere. Så vidt jeg kan forstå, så er jeg forsejlet I kæben her. i kæben her, ja. Okay. Igen, yderst mærkeligt. Hvis nu din mester ikke er her mere, er du så din egen mester? Gud. Jeg ved det ikke. Jeg skal være ærlig, så har jeg et direktiv, og det er jo selvfølgelig at sørge for, at alle er som er velkommen her i Arkeon-slottet, og skal selvfølgelig byde mesterens venner og lignende velkommen. Og er det en liste af folk, der er velkomne? Ikke en, jeg er blevet givet. Men Hvordan ved du så, at de er velkomne? for nu alle, der viser interessen, er selvfølgelig velkommen. Jeg skulle vise dem ind i gæsteværelset. Eller i gæsterum. Tilbyde den mad, jeg nu kan lave. Det er alt for nu, Mortimer. Tak. Det er jo så lidt. Dismissed. Fuck. Dispel magic. Bare Mortimer. Turn on, det ligger bare der i frygt, kan ikke bevæge sig. Nå. Giver I den til Tweet igen? Ja. Eller hvad? Ja, ja. Det er vel altid sådan. Lad dog barnet. Og Ellen. Eller hvad han er. Han løfter også sin arm. Han vil have det der stykke stof tilbage. Jeg ved. Og han pakker den her ind og putter ind i sin dragt igen. Vi er glade for, at vi kunne få lov til at tjekke din sikkerhed, Tweak. Du er ikke tilfreds? Ej, jeg er også tilfreds. Ja, vi bevæger os ind. Lad os gå ind. Ja. Hed sikret. Som der er nu, der er den her massive, grålige port allerede en lille smule åben, så I kan godt trykke jer ind. Er det kun os 3, der er taget afsted rundt? Eller os 4, der er taget afsted rundt? Ja. De andre blev tilbage for at passe på det folk, som er ved lejren. Er I klar? Yep. Jeg tager mit skjold, og så begynder jeg at bevæge mig ind som den første. Det første, I kommer ind til, er den her enorme sal, som jeg har set en gang før. De 6 store søjler står på både højre og venstre side af, som leder ned for enden til det her store tronrum. På venstre side leder ind til et ret beskedent køkken, kan I nok huske, og på højre side er der nogle gæsteværelser. Det virker til, at stedet står nogenlunde flot hen, men over bare den tid, I har været væk, er der begyndt at samle sig noget støv igen. Den her store sal inde i lige nu er også helt mørklagt.
De huller, der var i loftet før, der gav en lille smule lys, er blevet repareret, så der er mørkt herinde. Er det blevet repareret, siden vi var her sidste gang? Altså, hvor Eva var her? Ja, og altså, der var det også fikset loftet, der I var her sidst. Så der er ikke noget, der er fortsat siden der. Så det ligner egentlig sig selv. Det ligner ikke nødvendigvis, at der er nogen, der har været her, siden vi har været her sidst. Nej. Så I ser også i det her rum, hvis I begynder at gå mod tronerummet, at på højre og venstre side, så er der de her store klynger af noget, der har været store skeletter på et tidspunkt. De ligger bare som sådan nogle bunker nu. Ja, de er bare faldet sammen. Ja. I fortsætter ind i tronsalen. Så I fortsætter ind igennem den her hal eller sal, som har det her lange tæppe i midten. Ligeledes har tronrummet nogle flotte tæpper, der dækker det her store stengulv. Og der er også mange langbord, som ligesom står i en form, så man kan se direkte op til tronen. Herinde ligger der også nogle store bunker af skeletter, som I måske husker, I flygtede igennem. På venstre side, der er der den her gitterport, som leder nedad. Men der er også en... Det er ikke blevet repareret helt endnu, men der er starten af et repareret, hvad skal man sige, passage op på venstre tårn. På venstre side, og så på højre side op til det højre tårn, som virker til at være repareret på det her tidspunkt. Det var der, I var op og fandt et vist skjold og en vis morgenstjerne. Og for enden er der en stor trone, der ligesom står. Lavet af massiv sten. Der er mørkt herinde også. Jeg går ud fra, at du har brugt light eller noget, Winston, for i kørende, eller... Det kan vi sagtens gå ud fra. Eller har I tændt en fakkel? Hvad har I? Lighter bare. Nice. Som jo er lyden, ja. Som I kan huske. Lige skal vi sample den lyd, Filippa. Så hver gang vi bruger light, så kan du lige høre Niklas, der lige siger... Kan vi gøre lidt plads i midten her? For jeg kunne godt lige tænke mig at høre først, hvordan er det, I vil begynde at gå ned i kælderrummet, i hvilken rækkefølge? Hvem går først? Først og fremmest skal Andrea vel lave en vej. Det er ikke her, der er ødelagt endnu. Okay. Okay, ja. Okay. Jamen... Jeg kan godt gå forrest, hvis det er. Okay. Skal jeg gå bagerst, og så med... Det kan du godt. Ja, okay. Fint. Og så tweak også ind i midten. Ja. Rigtigt. Ja. Så har vi lige sådan... Yes. Okay. Så, første. Andrea. Nej, først er Aya. Og så Andrea, og så Tweak og Winston. Og Winston til sidst. Ja. Godt. Kommer ned i kældergangen, som I fortsætter ned her, og I mindes hurtigt, at Eva og hendes protégé, eller hvad man kalder sådan noget, Liv, var i det her hyggeligt opvarmede rum for enden. Det var hernede, I også fandt Tallison på det tidspunkt, var det ikke det? Jo. Ja. Hernede på venstre side i gangen, der... Det var herinde, at der var nogle af Indmirs vagter, der ligesom var fanget. På højre side, der havde Tallison gemt sig i det her, hvad der mindte om et lager af en eller anden art. Og for enden var det her, I hørte både Eva, Liv, og der var en mere. Kan I huske det? Julas var her. Yes, ja. Lige præcis. Og det var sådan nærmest et hyggeligt trærum, der var for enden. Men i det trærum var der en ekstra dør, som ledte ind til noget, I fandt ud af, var ret makabert. Det virkede til at være den her store teleportationscirkel, hvor der var masser af kroppe og blod omkring. Det rum når I ind til, men herfra var der en vej ned. Den er nu blokeret. Den er bræst sammen. Så I står i det her rum, hvor der er en teleportationscirkel, der er mærket. Den virker til at gløde svagt. Som om, at lidt magi stadigvæk hænger i den. Vi ville godt kunne bruge den, hvis vi... Vi har jo stadigvæk den der blodrubin, sådan set. Lav der, kan jeg tjekke. Unaturligt 20. Hvad sker der for jeres rulle? Jeg har plus 10, Rune. Jeg vil sige, jeg rullede en nat 1 og en 4 i dag. Så det... Jeg ruller voldsomt godt, men ikke det vender lige om lidt nu, hvor jeg har sagt det. Godt. Du ved efterhånden noget om teleportationscirkler. Du begynder at have sådan en god idé om, hvordan de egentlig hænger sammen.
det slår dig lige lidt i baghovedet, at den her tid med Liam, og okay, det var også lidt træls. Du prøver at skubbe det væk, prøver at være lidt logisk, kigger nærmere på den her cirkel. Blodrubin. Måske hvis du bare tilføjer lidt magi. Hvis du kan tilføje en op til level 5, det vil sige hvis du bruger noget arkanisk energi fra en 4 og en 1'er, så kan du aktivere den. Blodrubinen kan være en nøgle, men du er ikke sikker på, om den har energi tilbage. Og vi er enige om, at det vil jo stadigvæk kræve, at jeg kaster teleportation. Nej, for der er en cirkel. Cirklen er der, den er lavet, den er klar til at blive brugt. Magien hænger i den, men den skal aktiveres. Okay. Og den kan så lede til et hvilket som helst sted, jeg har lyst til. Du kan bruge teleportation, altså til teleportation circle. Så du kan aktivere den, så er der lige 6 sekunder, hvor alle sammen kan benytte sig af den. Og så kommer I derhen, hvor forhåbentlig vi ruller en procentterning, hvor I gerne vil hen. Det fortæller jeg lige til de andre. Så hvis det går galt, vil vi måske kunne komme tilbage til Katangården. Ja, det kan vi godt. Og for alle jeres, og det ved du, for alle jeres fremtidige rejser, hvis I vil et sted hen 100%, og du lærer teleport, eller finder en anden teleportationscirkel, kan I altid havne her. Det er også en stærk ressource, hvis I får overtaget det her slot til dem, der nu skal bruge det. Og hvad sagde du? Det var også en... Hvor godt kendskab skulle man have? Man kan også bruge den som en vej ud, ikke? Jo, vi kan bruge den som en vej ud. Og hvor godt kendskab skal man have til det sted, man er på vej hen? Jeg tror godt, jeg kan få os... Jeg er relativt sikker på, at jeg kan få os til Katangården. Okay, så du er kun relativt sikker på Katan? Rimelig sikker på Katan. Rimelig sikker, okay. Det var også bare lige, om vi også måske havde en vej op nordøst igennem op mod Artwell, hvis vi havde en teleportation circle her. Mm-hmm. I kender en anden teleportation circle? Ja, men den vil vi ikke så gerne hen til. Nå, okay. Men den eksisterer? It's dark down here! Men den eksisterer. I ved, den er der. Det er en 100% chance for at transportere. Unnatural 20. Mhm. Nej, det Får vi livet lige igennem den. True. I mean... Måske. I sparer en meget lang rejse, og en svær rejse i hvert fald. Det er en hurtig tanke. Jeg vil sige med dit arcane check igen, du er ikke i tvivl om, at du kan finde det op. Altså, den er 100%, når du kender den anden teleportation circle. Det er måske ikke helt dumt, men lad os tænke på det senere. På et andet tidspunkt. Godt. Hvad vil I gerne nu? Jamen, der skal vel bygges en lille vej. Er det den første level 4 spil? Det er min første level 4. Ja. Fedt. Jeg stiller mig foran den her bunke skrammel, der er foran mig, som mig bekendt blev lavet med en shatter. Yep. Right? Ja. Ja. Perfekt spil. Ja. Og jeg samler mine hænder og begynder bare at lave sådan tegn i luften. De her sådan somatic komponenter. Og siger mine ord. Og forsøger bare at tænke på, hvordan det så ud før. Mm-hmm. Og de her sten og brædder og ting og sager, hvad der ligger der, de samler sig bare lidt op, lidt som tiden går lidt baglæns. Det begynder at samle sig, begynder at lave det her ark nærmest ind i væggen, som laver den her åbning. Det ser næsten igen nyrenoveret ud og leder ned i et dunkelt mørke. Og Winston, du havde brugt light, ja. Som I bare kigger hernede. Der ligger en let tåge hernede ved bunden, ligesom sidst I var her. Yeah. Men I kan ikke se så meget længere ned, end at ved bunden ligger den her lyse, lette tåge. Det var en sens. Ja. Den her stærke lugt af rådenskab er ligesom at blive slået i ansigtet. I alle sammen ser Aya, der ligesom trækker hovedet tilbage kort. Og det kommer fra et sted. Og det her i bunden.
Så fra 1 til 10 på kompostskala. 12. Altså, selv joken af kompost, det her, det er, hvad død lugter af. Jeg lige, at dig, hun sådan lige laver sådan en lille gag og prøver på at holde det inde, og så... Kom så, kriger. Okay, kom. Jeg fatter svær og skjold og begynder at bevæge mig ned. På hvert trin på vej ned ad trapperne kan du mærke temperaturen falde. Når du når ned til bunden her, ligger den her grå tog har mørkt. Og du ser bare det her hav, der bølger langsomt, som togen rykker sig en lille smule, på grund af, at du har startet nogle bølger med dit første fodtrin på jorden. Første fodtrin mærker du også, at du træder på et eller andet, der knaser. Og du ved, under togen ligger der mange rester af tidligere liv. Altså der er skeletter, som der også var nogen, der var lidt kødelige sidst de var hernede. Du tager det første trin ind, og du ser togen. Den ligesom bare splitter med dit første skridt. Endnu flere bølger danner sig ligesom ned igennem togen. Kulden bliver stærk. Og det er som om, at det her ene skridt vivler også lige lugten rundt i luften. Jeg tror, der er en ting, du lige tænker, der er ret heldigt. Kulden. Kulden må holde noget af den her lugt væk. Eller den her lugt væk. Godt, skal vi se her. Du husker, det gør I alle sammen, der nu lige står på kanten hernede, at det her rum, det havde der en grimabrønd i midten af det hele. Bagerst i rummet, der var der 2 sarkofager, som var åbnet. I slogs i hvert fald mod 2 skeletter, der var ret kampdygtige, sidst de var her. Der var også et alter imellem den sarkofag og den her brønd, der var i midten, hvor at der lå et eller andet blodigt på. Ja. Det er det meste af, hvad I husker der hernede. Ellers er rummet ret stort, der er højt til loftet, og der ligger mange faldende vægge på siderne. De har ligesom ikke kunne holde tiden, og det ser ret ustabilt herude, men det står trods alt endnu. Kan vi se den her mærkelige krystal, der svævede i luften sidst vi var hernede? Lav et perception check. Hvad med på den? Det må alle dem, der har lyst til at kigge. 5. 9, nu kommer det. Niklas. Eller Winston. 13. Over 12, godt. I andre, I nævner, eller som det jeg nævnte før, det var det her, I lægger meget mærke til, hvordan lyset det falder over togen, og det fanger mig også opmærksomhed. I kigger egentlig lidt rundt, men Winston, du ser, at omkring den her grimabrønd, er der et eller andet, der lige kort bevæger sig. Det virker til at være viklet omkring brønden. Det er noget omkring brønden. Jeg kan se noget, der bevæger sig. Hvad var den laveste i slog? 5. Okay, så længe at det bliver peget ud, så klarer du det også på en 5'er. Samlet sammen til hvad først ligner måske en slange, der snor sig omkring brønden, af hvad I kan se. Det ligner måske en slange. Men det her slangelignende væsen, som I har de første skridt herned, virker til at rejse sig op, ligesom en kobra af en eller anden art. Med hovedet, der lige pludselig, eller ikke lige pludselig, der langsomt trækker sig op og kigger i jeres retning. Men i stedet for et hoved, er det som om, at Evas krop sidder her. Holdt fast af mange hænder, der klør sig ind i siden på hendes krop. Evas krop strækker sig med hænderne uden til siden, mens de kigger, og alle arme, der går ned langs slangebunden, begynder også at arme, der åbner sig op. Og jeg skal have alle sammen til at rulle initiativ. 6. Giver lige den her terning en sidste chance, og så ser vi. Nej, fuck den. Alright, jeg skal høre. Andrea, hvor meget ruller du? 6. Aya. 12. 12. Winston. 10. 10.
Okay, sådan lidt average på alt sammen her. Og vi er enige om, at den ser meget fjendtlig ud. Lige så snart, at den kigger i jeres retning, og Evas hænder strækker sig ud til siden, og ned langs kroppen, og, altså af den her store slange, så er der et hav af flere hænder, der ligesom trækker sig ud og viser det her store åbning. Alle de her fingre og hænder, de begynder at have den her mærkelige twistende bevægelse. Og ja, det virker til, at den med det samme har retning mod jer. Med 12'eren, eller over 12 fra det her perception, så omkring hvad der havde været et hoved engang, men nu er bare den her krop, men ved hovedet i stedet for, er der den her glintende, grønne, mørke juvel, der ligesom bare svæver. Langsomt løsner grebet sig om Grima-brønden. Og den begynder ligesom at stille sig i en stilling af, der skal til at ske noget. Men det er ikke dens tur. Ej, det er faktisk der starter. Og du er lige kommet ned ad trapperne, ikke? Sammen med de andre. Ja. Så som jeg ser det her skelet korpus, der begynder at rejse sig, som det opdages, så vil jeg gerne holde mit sværd ud foran mig selv og holde en hånd langs overfladen af sværdet og køre det op, mens jeg begynder at inkantere nogle ord, og så vil jeg gerne kaste Magic Weapon på det. Ja. Magic Weapon. Bonus section. Du har et sværd nu, der har den her lette skinnende effekt imellem en eller anden gylden og en lille smule grønlig farve, der bliver ved med at lyse. Ja. Jeg begynder at løbe mod den. Og du tonser ind igennem det her. Du mærker hver eneste skridt, der ødelægger knogler under dig. Der er flere gange, hvor du næsten lige er ved at skvatte lidt til siden, men dit fokus holder, og du løber op mod den. Du kommer op ved siden af den, og ser endnu et sæt hænder, der ligesom breder sig ud og vibrerer nærmest, som du kommer tæt på. Jeg hæver mit sværd, som jeg løber, så jeg får momentum på, og så begynder jeg at svinge det ned imod. Ramme den her underkropsdel, man kan sige, af slangen. Det er en crit. Og med en natural 20. Så vild. Jeg vil gerne smite. Kom så, baby! Det gør du. Du smiter. Ja. 16 damage. Og er noget af det radiant? Er det radiant der? Ja. 2 af D8'erne er radiant, ikke? Og det er dobbelt op. Så er det... Dit slag bliver dobbelt op, og din radiant damage bliver dobbelt op. Så det er 4 for mit slag. Ja, 8. Det er road poop. Nå, okay, så... Det er svag, så det almindelig slag 4. Mm. Ja. Og så er det 12 radiant damage. Vigtigt. For det bliver... plus 4, så 28. Okay. Du får det her slag ind langs den her slangelignende krop, der er delt op i flere kropsdele, men nok mest hænder og arme. Og du hører, hvordan det klirrer igennem de her forskellige knogledele. Det virker også nogle af dem nærmest til den her glødende effekt, dit sværd har af din smite. Det brænder, altså gør næsten nogle af de her knogler til aske i kontakt med det. Det får et kæmpe sår ind igennem Evas slangende krop. Du har et slag med? Jeps. Jeg snurrer rundt om mig selv, og så prøver jeg på at lave et direkte stab ind mod det her sår, som jeg har lavet nu. Fedt. Slå for at ramme. Det er crit igen. Du er fucking løgn. Prøv lige at rulle 20'en igen. Giver du pizza, eller hvad sker der? Det var en naturlig etter. Okay. Jamen, nat 20. Crit. Ej, det er skidt. Okay. Men dobbeltterning. Sted 2. Plus din styk. Jeg glæder heller ikke min styrke til før, det glemte jeg. Det putter vi lige med. Hvor meget har du? 4 plus? 5? Jeg har plus 5 i styrke. Så 5 på den anden, og 5 på den her også. Ja. Og hvad slog du nu, siger du? 2. Vi husker, det var lige 12 damage mere oveni jo. Meget vigtigt. Du får et godt slag ind, og du rammer et eller andet derinde. Det går ikke i stykker, men hvis der er noget inde bagved, og du får kun et glimt på grund af lyset fra dit sværd, du rammer noget, der minder om ryggrad derinde. Som er en lang ryggrad, der går ned igennem den her slangekrop. Du ødelægger det ikke, men du snitter ind igennem det. Og det virker til at ødelægge en lille smule af mobiliteten på den. Den har svært ved at stå op med hovedet oppe på det her tidspunkt. Yes. Det er my turn. Det var også en god turn med 40 damage i alt. Hell yeah. Winston. Ja.
altså selvfølgelig opløftet af synet af Aya, der altså Fucking brave, altså. fuldstændig overgår alt, hvad jeg kunne have, altså selv på dette tidspunkt kunne forvente af denne tiefling. Jeg kigger på Andrea og Aya og siger ude i rummet: Den druknede hersker velsigner os i dag, som vi afslutter dette kapitel af vores rejse. Og jeg kaster bless på os. Ja, fuck yeah. Hell yeah. Så I får alle sammen lige en bless her. That's good shit. Bliver du stående, Winston? Du står også ved trappetrinene her. Ja, jeg står ved trappetrinnet. Jeg kan vel ikke rigtig... Det ligner ikke, der er så meget plads til at manøvrere mig rundt om. Eller er der noget, man kan sådan halv movement eller noget? Altså, der er ikke rigtig noget, du kan være i skjul, hvis det er det, du tænker. Nej, men det var mere bare, om jeg overhovedet kunne komme ud foran Andrea. Nå, ja, jeg tænker, I alle sammen I er nede ved trappetrinnet. Ja. Jeg har altså også lige en tweak heruppe. Okay. Nå, ja, han får så ikke en bless, fordi jeg gider ikke kaste en forfløvet spell. Sorry. Det er okay. Jeg kan selvfølgelig være med at blesse mig selv, men nu bruger jeg den. Så vil jeg bevæge mig ud. Er det ikke en second level spell? Bless? Nej, det er en first level. Og så har jeg opkastet den til third level. Så jeg kunne få os. Du får 3 med på en first level. Ja, det mener jeg altså også, du gør. Ja, single level til... Er den det? Ja, hvad står der? You bless up to 3. Nå, okay, ved du, så kaster den da bare second level. Fordi så får jeg også alle 4 med. Så okay. Nå, ja, okay. Det var fordi, jeg tænkte, der kun var 1 af gangen. Så du vil gerne blæse alle? Jeg vil gerne blæse alle. Ja. Fedt. Den tager tweak gerne. Blæser bare. Jeg blæser bare. Og I alle sammen i et kort øjeblik mærker, som Winston han får råbt de her ord ud, en vis motivation, der bygger op i kroppen. Og om den er velkommen for jer eller ej, også en vis vrede rettet mod det her kreatur foran jer. Yes. Jeg bruger min movement på at bevæge mig herover i den venstre side af rummet. Du holder dig op mod væggen? Jeg holder mig op mod væggen, ja. Stiller mig bare sådan lidt, næsten helt ude i hjørnet. Så du kommer ned til trappetrinnet, du får kastet blæs her, og du løber venstre om, holder dig op mod væggen, så du stadigvæk har et klart visuelt på det her store væsen. Ja, ved du, jeg bevæger mig faktisk helt over i hjørnet. Ja. Alt, der er bag ved det her creature, fordi det er Winston, der kommer med lyset. Vent, er light concentration? Ja, det er ikke, tjekker lige. Det var en team. Godt nok. Alt bag ved det her væsen er ikke til at se. Der er mørkt. Så det er lige, hvor langt lyset kan række af Winstons light. Nu, hvor han står her i hjørnet. Godt. Så er det Tweaks tur. Tweak, han... I kan næsten ikke se ham, fordi han ikke er så høj, og det her tog virker til at gå ham op til sådan midt på maven. Men I kan se, at han trækker den her crossbow frem, og virker til at prøve at ramme den her krop, så han sådan skyder. I hører bare det her. For en 14 rammer ikke. Lidt. Han skyder, og den her bolt, den flyver lige forbi. Han virker til at... Jeg kan ikke rigtig finde et sted at gemme sig. Nå. Han løber næsten over til dig, Winston. Yes. Og så begynder han at lade crossbowen igen. Godt. Andrea, den har ikke slået så højt initiativ, I'm sorry. Ja, okay. Jeg vil gerne løbe op, så jeg står skråt bag ved Aya, og så lægger jeg min hånd på hendes skulder og kaster haste. Let's fucking go. Hell yeah. Jeg tror, I er lidt overlevel til den her fight nu. Yeah. Og så løber jeg hen i det modsatte hjørne. Så der er blæs og haste på dig nu. Ja, okay. Så skal vi lige blæs og H her. Fuck. Er det nu mig, så får jeg 2 actions. Og du får også højere AC. 2 mere. Så jeg har en AC på 22 lige nu. Is you fast? So fast.
So fast. Godt. Bliver du stående der, Andrea? Ja. Altså, hun løber ned i hjørnet. Når du løber ned i hjørnet, jeg tror du blev stående der. I ser bare, Ja. hvordan Ayas muskler, de begynder sådan at... De er lige lidt extra pumped. Bliver sådan lidt et blø. Ja. Det fucker lidt med... Ja, det er fint. I er forberedt. Det havde brug for et win, Rune. Ja. Please. Bare giv os det her win-rum. Og du får lidt tilbage af egen skuffe på en natural 20. Godt, det er Evas tur. Eller hvad der er tilbage, Eva. Og de her arme, de åbner sig op. Du hører det nærmest knække indvendigt, som hvis det var en slange, var det en hud, der trak sig til side og åbnede op for dens indvendige, og griber fat omkring dig og trækker dig ind i dens dyb og indre. Du mærker indvendigt, hvordan, hvad skal man sige, det ribben, du har ramt derinde, de her mange mængder af ribben, der skulle danne kroppen af den, begynder at spide sig ind i din krop. Crunch. Og der tager Jeg vil gerne bruge min reaction på at smække min ward over på Aya. Ja, hvor meget HP er den dækker for? 36. Den er dobbelt op på grund af din yeah. artefakt. Ja, det er når den er dobbelt op. Ja. Fuck, så tager næsten hele kridten også, tror jeg. Det er virkelig sådan, at når man vender tilbage til et område, hvor man er sådan, var der sådan en dungeon her? Ja, lige. Til slutningen af Elden Ring. Sådan, what the Ja. fuck? Nå? 16 gange 2, 32. Hvor meget var den på, sagde du? 36. Den går ikke engang igennem din mord. Du kan bare mærke, det er som om et eller andet lige så pludselig trykker hårdt omkring dig. Du kan mærke, hvordan at du næsten ikke kan trække vejret. Men det fortsætter ikke. I stedet for så lyden af glas, der langsomt går i stykker og bliver kvæst omkring dig af dig, og så forsvinder trykket. Du er fanget og restrained herinde i. Skråt bagved dig, der kan du lige høre Andrea, der lige laver sådan... Lær action. God damn it. Peace. Som fejler. Ja. That's the turn. Så er der bøllebank, Rune. I ser kort, at lyset omkring Winston, det begynder at flikke. Som om, at det er ved at forsvinde. Og Winston, du har den her fornemmelse. Du kan tro nej. Og du mærker straks den her hårde følelse brede sig igennem armen ned til lyset. Og skubber hvad end væk, der har prøvet at have den her effekt på lyset. Og du beholder dit lys endnu. Godt. Jamen, top of the round, Aya. Jeg skal vel prøve på at komme fri, Ja. tænker jeg. Gud, du har Styrke. Har du 4 angreb nu? Men har du 2 actions? Ja, men bonusangrebet er vist kun for en. Nå, så Jeg du skulle har nemlig 3 op og slå. Ja. Ja. Men er det athletics for at komme fri? Du skal køre et strength saving throw. Okay, Blæst. og jeg er blæst. Og du er blæst, så du lægger lige en D4 oveni. Nej! Nej! Det er slut med at være heldig, venner. 4. Ja, det var en action. Men 9. Ja, Ikke nok, men det er en action. jeg prøver igen. Ja. 18. 18. You got it. Du tager fat i nogle af de første ribben, der ligesom er sat omkring dig, knækker dem ud. Altså, der er flere stykker, hvor du bare begynder at ødelægge de her knogler. Og I alle sammen kan nærmest se Andreas ansigt komme ud først, som hun får ødelagt knoglerne. Ayas ansigt. Undskyld, Ayas ansigt, som trykker sig ud igennem her. Til sidst smadrer du de sidste, og står nu ude foran. Det var 2 actions. Men du er ikke længere restrained. Ja, du er fri. Ja. Bliver stående her. Ude foran den. Ja, det tænker jeg. Winston. Og bagefter det Tweak. Yes. Jamen, jeg bliver... jeg bevæger mig lige 10 fod. Ja, 10 fod. Så du fortsætter langs væggen. Fortsætter langs Længere hen. væggen. Ja, inch op. Og så tager jeg min højre hånd, min højre arm, hvor mit holy symbol er, og lægger det op på kanten af mit skjold, og begynder at channel den her magi fra mit holy symbol, som virker til at flyde over i det her lys, der er på mit skjold. Og så tager jeg lige og lægger sådan
sådan, som hvis man lige skubber en dør i. Skubber jeg på mit skjold. Og ud for den emanerer der det her spøgelseslignende lys, der bare skyder hen imod det her Eva Cobra monster, som jeg kaster Sacred Flame på den. Ja, Sacred Flame. Alright. Og det er hvilket saving throw? Dexterity. 16. Det er en 14. Men det er også Radiant. Det er også Radiant. Ja, okay. 3. Som bliver 6. Du rammer den her næsten kroppen hop, men ved siden af de her mange arme, som danner den her, hvad skal man sige, den her tykke hals, om man vil. Du rammer lige siden og virker til at smadre sådan en fjerdedel af alle de her skeletarme, og de begynder også at blive den her ask efter at blive ramt af det her radiant flammer lys, du kaster på den. Yes, bliver du stående derovre? Ja, hvorfor dog ikke? Ja. Tweak. Han vil også prøve at skyde med sin crossbow derovre fra. Blæst. Og det er en D4 på... Yes. Så rammer han. Ellers er han ikke ramt. Og fordi at Aya er engagement, får han også sneak attack. Kom så, baby. Prøv lige. Jeg løfter terningerne. Prøv lige at tjek. Hvad sker der? 4 6'er, gutter. 4 6'er. Baby. Når vi kan finde ud af at give skade, så... Wow. Helt for det selv. Og plus 4 fra hans dex. Så 12. 24. 28. Tak for velsignelsen. Du druknede hersker. Ja, fordi det er faktisk den, der gør, han rammer. Så når han skyder, så er der lige det her... hvad skal man sige? Nærmest det her lidt blålige mørke lys, der falder sammen med den her bolt op. Og den sætter sig lige i siden på Evas krop. Den virker nærmest til at have den her boblende, ætsende effekt på hendes krop, som den sidder deroppe, den her bolt. Andrea, jeg tror faktisk, at han lige Twig vil løbe over ved siden af dig, Winston, op mod væggen. Og han begynder at reload sin armbryst. Han skal være så velkommen. Jamen, imens Andrea holder sin koncentration på den her haste, så vil jeg gerne kigge mod... Kan jeg se den her krystal? Da den er blevet peget... Er den blevet peget ud, eller kan jeg ikke se den? Jeg rullede en 5'er. Så. Nej, jeg rullede en 5'er. Nej, du kan ikke se den. Men hvad er din passive? 11. Nej, du ser den ikke. Okay. Så vil jeg stadigvæk gerne gøre det, jeg havde tænkt. Jeg flytter hurtigt mit blik væk fra Aya. Holder stadigvæk koncentrationen der. Og så kigger jeg mod det her monster, den her krop, de her kroppe. Mm-hmm. Og hæver bare mine hænder sådan lidt over hovedet. Og bag ved mig, der kommer der de her 4 missiler. Og jeg vil gerne skyde en 3rd level magic missile efter dem. Er det kun 4? Er det 3 missiler og så 1 plus per... Mm. Ja, okay. Ja. Er det godt rulle, siger I? Det er 17 force damage. Og jeg tænker, at de sådan flyver rundt omkring Aya, som står der med sit sværd sådan ind under armen. Og sådan. I ser lige Ayas rustning, der også lige glitrer alle dem her, de magic missiles, der lige flyver forbi og danner det her lys. Lige flyver forbi hovedet. Du mærker lige suset, og en af, hvad skal man sige, de her dreads, der lige bliver kastet en gang. Helt af The Matrix. I gør meget skade. Ja, det er... Bøllebank. Det er Evas tur. Hun skal lige slå og se, om hun får det movet tilbage. Kom ikke. Slår efter dig. Ja. Okay. Så den her store hale
slår hen imod dig, og you gotta love it. Rammer en 21 der? Nej. Nej. Så du bærer det her sværd, der har den her glødende og skjold. Og 2 sekunder. Jeg hopper over. Ja, jeg tænkte nok. Det første slag kommer, den her store hale, den kommer nærmest som en pisk, du har næsten ikke set det. Men din reaktion er hurtig. Du laver et hop, og alle de knogler, der ligger under dig, er som om de lige bliver skubbet til side og kastet over mod Winston og Tweak. Men ikke nok med det, så er det som om, at den her spidse arm kommer ud fra kroppen og slår ned mod dig. Du slår det væk med dit skjold bagefter. Du var dobbelt attacket. En af den rammer dig heller ikke. Lærer action. Heller ikke. Okay. Det er nu. Hvad betyder det? Det betyder, at I giver så meget fucking skade, jeg ikke ved, om jeg får en tur mere, så... Så er det nu. Okay. De her mange arme, som står udstrækt, som danner den her kobra-hals, begynder at lyse op. Det er som om, de begynder at bevæge sig meget unikt. Alle de her, der er måske... Godt. Der var 16 arme. 12 arme. Du kender magien, som at hver eneste arm begynder at kaste en simpel magic missile. Og de her 12 blå lys spreder sig langsomt ud. Og i samlet flok spreder sig ud i en bueform direkte mod dig, Andrea. Shield. Alle forsvinder. De alle sammen bliver skudt imod dig. Og i det øjeblik, I kan se, at nu rammer de Andrea, så kommer der det her nærmest usynlige skjold, der optager hver eneste skud, der rammer samtidig. Og bliver bare nærmest en runde. Ja, slow motion. Holy fucking shit, guys. Okay, jamen, jeg har ikke mere. Det er min action. Ej, din tur. Hvor var det her held, da vi skulle op og slås på den dumme landvandrer? Bugger. Okay. Jeg har prepared de rigtige spells, kan jeg godt høre. Jeg hiver mit sværd. Jeg prøver på at udnytte det her momentum, hvor at den Eva Cobraen virker til at være distraheret. Jeg prøver på at angribe Andrea. Og jeg prøver på at seize min opportunity. Go! List. Og vent, jeg har en rapid foot, så det er en naturlig der på den første. What goes around? Du rammer ikke. Der har et øjeblik, hvor at du mærker, wow, du er med at miste svær ud af dit greb. Ligesom du snitter op af slangens side her, er det som om en af knoglerne ligesom får den til at sidde i spind, og du er næsten ved at miste grebet. Du holder fast. Du giver bare ikke noget skade. Ja, jeg prøver at angribe igen. Du trækker hurtigt svært tilbage, slår igen. Det er 4. 22. Rammer. Det er 12 damage. Okay, ja. Og jeg svinger mod den igen. Yep, det gør du jo. 21. Rammer. Smite. Yes. Okay, fuck. Og det var din physical damage, ikke? Det er 8. Så det er 7 radiant damage. Så det bliver 14. Men skal vi prøve at lave en af de moments? Hvordan vil du gerne slå den ihjel? Ja, kom så. Jamen, som jeg bliver helt overvældet af den her rus, der går igennem min krop og sidder fast i den første gang, så får jeg hævet sværdet frit, begynder at svinge rundt om mig selv for at få et momentum, slår et slag ind mod kroppen af den, og så vil jeg gerne vende mit sværd i luften, så den sådan vil pege ind mod, hvad der ville have været sådan halspartiet på den. Ja. Sigt ind mod midten af monstret, og så stab ind i den. Okay. Så du rammer den her struktur, der virker til at holde den opadrejst på det her tidspunkt. Og det er som om, når I kigger på Aya, det hele har den her effekt af, at Aya
er sløret næsten at se på. Det går så hurtigt det hele. Så slaget det ene, det kommer hurtigt ud igen. Et andet slag virker til at danne den her åbning ind i den, og det sidste slag stikker ind. Og I hører det her knæk af en art derinde. Og I ser bare det her tårn af en slange, der begynder at vælte til jorden. Den falder nærmest sammen over sig selv, og foran dig ved bunden ligger Evas krop. Den prøver at trække ud efter dig, men har ikke nogen kontrol over den her slangekrop, der er tilbage. Men den prøver ligesom at få fat i dig, Aya. Og egentlig så nærmest krasser den bare mod dit skjold og dine sko. Det virker til, at der er liv i det her endnu, men slangen og den effekt, der har været på den, er død. Kan jeg se krystallen? Den virker til at svæve over, hvad der har været på hovedet. Okay, jeg vil gerne pege mod dig, så råbe, Andrea! Ja. Jeg vil gerne vide, hvad det er. Har du tænkt dig at ødelægge den? Så Magic Missile den. Sidste gang kunne vi jo ikke fange den overhovedet. Men I kunne heller ikke Magic Missile den sidst. Undskyld, det er ikke den. Fordi det ikke er et creature. Nå, jeg pointer stadigvæk ud af den er der. Ja, det er fint. Er vi stadigvæk i combat? Det er uskadeligt gjort, det der kunne gøre jer skade. Så lige nu er jeg ikke i combat. Der er ikke nogen initiativorden. I gør, hvad I skal gøre. Jeg udnytter min haste til at prøve at se, om jeg kan fange den her fucking slippery ting. Giver den noget til Dex haste egentlig? Den giver advantage på dexterity saving throws. Saving throws. Det er ikke et saving throw. Men ja, du må godt prøve at lave et attack. Ja, og det bliver taget som... Altså, du prøver at gribe den. Ja. Okay, så læg din dex til. Min dex er 0. Er jeg stadig blessed? Men jeg kan argumentere for, at måske det er unarmed. Brug din styrke. Ja, sure. Yeah, men du kan jo prøve. Det er vores dag. 14. 14. Du griber ud efter den. Og hurtigt så forsvinder den lidt til siden. Men den bliver i området af Eva. Giv mig lige et sekund her. Jeg er Aya, der prøver på at tage fat i den her, samtidig med, at jeg sådan prøver på at sparke de der klamme hænder væk med mine fødder, så prøver på at tage fat i mig. Jeg ligner bare en, der er ved at skvat i det her skidt. Det du ser, og det er lidt svært, fordi lyset er lidt langt væk, men krystallen virker til at være sådan en aflang en, ligesom et stykke af noget større, men den er aflang, og den er sort. Den har et grønt skær til, så du overvejer først, er det her lidt grønlige spektrale lys, som Winston egentlig har i sin lightspell, men den virker bare til at have den her mystiske grønne skær til sig, som ikke helt er det lys derovre. Jeg kan prøve at dispelle den. Men det ved jeg ikke, om vi har lyst til. Kan I fange den her? Kan Tweak fange den her? Tweak kan prøve. Mage Hand also. Okay, hvis vi 3 prøver samtidig. Okay, så I stiller jer 3 derhen. Ja. Hvad siger Nej, jeg står herovre. Jeg har min Mage Hand. Okay, så Winston, tager du også derhen for at prøve? Ja, og jeg vil gerne, som jeg kommer derhen, så vil jeg gerne kaste... jeg smider min bless, altså i stedet for se en personlig bøn omkring noget... En vilje til at forbedre mine evner, som jeg kaster enhance ability på mig selv med Cat's Grace, tror jeg der er dexterity. Advantage på alle dexrulle. Ja. Ja, det er sådan der. Får du kattefjes, så? Ja, nej, det er selvfølgelig det er den drukne hersker, så det er en catfish. Godt. Får lige de der tentakel nogen, der hænger ned sådan. Nå, okay, jamen fedt. I alle 4 er derhenne. Mere eller mindre vil jeg gerne give alle sammen advantage. Dexterity? Ja, det er enten dex eller strength. Det er lidt der, vi er. 18. 8. Unaturlig 20'er. Yes. Hvad med Twonk? Han har 21 på sin højeste, og I alle sammen. Først en griber ud. Den flyver over mod den anden retning. Så først dig, Andrea, så prøver du at gribe ud. Så ryger den over mod Aya, så prøver hun at gribe den. Med det samme, Winston, næsten spot on, har fat i den. Men den flyver lige igennem hans fingre. Fuck. Og Tweak hopper op, som den hopper op
lige mellem fingrene og griber ud. Men den rører også forbi Tweak. Igen? Ja. Okay, Jeg hvad er din dex? +2. Forstå. Jeg tager det for mig. Jeg kunne se... Nej, vent. Tweak for pokker. Ja. Tweak. Winston. Min kompagnon i alt, hvad der hedder at fange ting og stjæle ting. Vis, hvad du kan. Og så kaster en hands ability på ham. I stedet for. Okay, så han har advantage på alle af hans dicks nu. Ja. Okay, vi alle sammen ruller advantage. Nå, okay. Han har en natural 20. Ruller vi alle sammen med advantage, egentlig? Det bliver mere eller mindre en help action for Okay, no. men han har en natural 20 på hans første. Natty. 9. 19. 17. Det samme sker. Det her forløb af, I alle sammen prøver at gribe ud, og den her krystal undviger jeg gang på gang. Og Winston, du er i det her øjeblik igen. Du har den. Og du mærker den lige, altså du når at røre den, og den sweeper ud af dine fingre. I det øjeblik hamrer Tweak bare den her krystal ned imellem dig og ham. Og I har den. Den er imellem jer to. Den er imellem jer to lige nu. Nærmest som en high five holder I den imellem jer. Har du? Du har den! Du har den! Du har den! Du har den! Nej, jeg har den! Jeg har den! Vi har den! I må ikke slippe den! Tweak, hold fast. Han når lige at kraste lidt af hånden, men han lukker den om krystallen. Au. Hvad gør vi nu? Jeg kan forsøge at identificere den. Yeah! Ikke? Jo. Men jeg skal have den i hånden, så hvordan gør vi det? Du skal... Hvad? Han kommer hen til dig. Værsgo! Skynder mig hurtigt at lukke hånden. Du mærker den, Okay. den er kold. Ad. Og jeg fisker en perle op, som jeg ved, hvor ligger. Fordi så ofte bruger jeg den. Det er min perlelomme. Og så vil jeg gerne tage 10 minutter, for jeg har den ikke forberedt, men jeg vil gerne ritualcaste Identify. Det er i orden. Ja, vi andre tjekker rummet ud, imens Andrea, hun... bare for at se, om der var et eller andet, vi ikke fik med, sidst vi var hernede. Du har en lille smule besvær med, at det er svært at se rummet, der begynder at lave ritualt. Men det er også efterhånden så velkendt til dig, at hvem har behov for at se, hvad jeg skal skrive på jorden. Så Tweak kan hjælpe dig med at fjerne de fleste skeletter, der ligger under, så der er plads til, at du kan lave dit ritual. Og du går i gang. I andre begynder at undersøge rummet nærmere. Sure. Ja. Med mindre jeg har lyst til at blive. Der var en, der nævnte... Ja, jeg tænkte bare, at det kunne være, der var et eller andet, vi havde misset, sidst vi var hernede. Ja. Og med det bliver vi nødt til at runde af. Det har været en fed og lang episode. Hold da op. Og godt i jordet. Det føles så godt, at jeg gjorde noget igen. Ja, please. Og der var jo noget med rødderne og jorden herunder, som hun kunne kontrollere som fejl fucking 3 gange. Men fedt. We'll never know, hvad det handler om. I guess we'll never know. I klarede det super godt, venner. Helt sikkert. Jamen, så er der egentlig jo bare at sige tusind tak derude, fordi I gad at lytte med til vores lidt længere afsnit. Vi er utrolig glade for, at I gider. Men inden vi smutter helt herfra, vil vi selvfølgelig gerne lige sige tak til. Tier. Hvis der er nogen af jer derude, der sidder med en tier, eller en anden lille mønt, som I simpelthen ikke lige ved, hvor I skal gøre af, så vil vi bare lige sige, at vi har en lomme, som den lige kan ligge rigtig fint i, hvis I har lyst til at smække en tier, eller noget tilsvarende, et eller andet efter os. Og det er jo fordi, vi er inde på tier.dk. Det er sådan en lille platform, hvor man kan smække nogle penge efter sin yndlingspodcast, og så bliver de penge trukket hver gang, der kommer en ny episode ud. Og det er vi mega taknemmelige for alle jer, der allerede smækker penge efter os et par gange i måneden. Det hjælper os til at få en kop kaffe, hister her, og få en lille snack, eller få mega lækker lyd, og få en mega lækker hjemmeside. Det er generelt bare mega lækkert, så mega mange tak for det. Ja.
Jeg kan godt lide, at hver gang vi laver sådan en 10'er-ting, så siger vi altid, at det er bare det, der betaler vores kaffe, selvom det er det, der betaler vores lyd. Det er vitterligt det, der betaler vores lyd. Så kan vi få mælk i vores kaffe. Altså, Det er meget sådan en Wikipedia-ting. Makker, hvis man skulle sidde og redigere det her uden en kop kaffe, that wouldn't happen. Wouldn't happen. Så True. det går nok til kaffe, tror jeg. Tak til Niklas og Filippa, der redigerer vores lyd. Ja. Og tak til Tia. Og tak mig. Det var så lidt. Godt. Jamen, så er der jo bare at sige, husk derude og drikke en masse vand. Husk at være velforberedt. Husk at hjælpe jeres venner. Husk, at Cobra Eva can't hurt you no more. Cobra Eva can't hurt you. Krobrava. Noget hun overhovedet giver damage. Nej, jo, jeg fik, men det var Warden. Men det var kun Ward, der tog skade. Det var vorten. Oh my god. Heksen Eva. Kastede min vorte over på dig. Okay. Husk derude og pas på jer selv og hinanden, så sender vi en masse kærlighed. Hej derude. Hej.